When the water temperature passes 14 to 15 degrees, Thomas starts fishing his lures and flies in a completely different way. For 3 or 4 years, Thomas has been using what he calls speed spin. This is August, where the water temperature is close to 20 degrees. Oh, sir. Ja, da war den. Det var simpelthen bare lynhurtig indspænding, det her. Jeg gik faktisk baglæns, da den huggede. Eller den huggede ikke, jeg kunne se den komme i en bølge. Så blev jeg bare ved med at speede helt op, og så lave nogle stop. Og det skal man bare blive ved med, fordi det her, det var 6. eller 7. gang, hvor jeg speedede helt op, hvor jeg lavede stoppet. Den tog lige til sidst. Det er ikke fordi, den er kæmpestor, altså, men det er meget sjovt at se den der teknik der, hvor man altså skal have dem helt op og køre under overfladen. Specielt de her skyfisk, de tager altså ikke bare lige. Sådan der. Fin fisk. Ja, det var faktisk en rigtig fin fisk, jeg fik. Det er sådan en halv meters augustfisk. De er i rigtig god kondi, og de kæmper godt. Men de er altså ikke så nemme at fange. Specielt ikke, jeg fisker om dagen. De er her, og de springer ud af vandet, men de er altså rigtig svære at få til at tage. Den måde, jeg så fisker dem på, eller har haft mest succes med at fiske dem, når det handler om bombarder af flue, det er faktisk, jeg bruger en lidt hurtigt synkende bombardafløde. Og så kaster jeg den ud, så lader jeg den lige lande. Og så speeder jeg ellers op i et tempo, som er for mange, vi synes er rigtig højt. Faktisk kører ind, og så laver nogle hårde stop. De fleste gange, når det her lykkes, så ser jeg fisken, inden at den hugger. Det gjorde jeg også med den her. Ja, der var den. Hvor jeg så bliver ved med at accelerere tempoet helt op til det her hårde stop. Og jeg tror, det var 6. eller 7. gang faktisk, før den tog. Men den tog, og så sidder fluen altså helt ned i halsen på den. Så det er ikke fordi, de ikke vil have, men de skal virkelig køres op. Man kan også se, når man kører hurtigt ind, og tror faktisk, at jeg har en her. Det var en tobis. Ja, men lige se her, de er også... det er en minihornfisk. De springer faktisk også lige nu her omkring fluen, specielt når jeg speeder så hurtigt herind. Så alle fisken og tobis og det hele springer for bombardafløjt. Det kommer farne igennem vandet der. Fluen her, den har også ekstra ballast. Den har et kuglekæde øjen forrest, og så har den faktisk lidt bly på undersiden oveni, for at den ikke går i overfladen. Og det, man kan, selvom det her det er en hurtigsynkende bombarder, så kan man ikke bare speede ind hele tiden. Man er nødt til at lave nogle stop, og man er også nødt til lige at få den ned i vandlaget, inden man starter indspænding nu. Og så ellers sådan rimelig jævnt, og så ellers prøver jeg at komme op af i tempo. Og det er med at holde øje med overfladen derude. Fordi man ser simpelthen fisken, når den kommer efter. Nu har jeg en efter. Så tag dog. Det er utroligt. Så jeg spænder ind, og så kører jeg op i tempo. Når jeg accelererer tempoet, så ser jeg normalt trykbølgen. Og så laver jeg de der stop. Og så gerne mange, når I snart ser fisken, så laver jeg mange stop. Så er det stop hver fjerde omgang med fuld speed på. Men man ser faktisk, jeg tror jeg ser 80% af de fisk, jeg fanger på den her måde her.
lang tid før de tager fluen. In order to prevent the bombarda and fly from breaking the surface, Thomas sometimes keeps the rod tip underwater. Ja, der var den sgu. Den var ikke så stor. Der lagde.